Jeg har rejst næsten helt om på den anden side af jorden og er havnet i et utroligt varmt land, der hedder Indonesien. Jeg har mødt en masse søde mennesker, der smiler og synes, at mit skæg er noget af det mest underlige, de nogensinde har set. Men jeg er egentlig kommet for at finde ud af, hvad de indonesiske børn laver, og høre, om de har det godt. Selvom man ikke snakker samme sprog, kan man nemlig alligevel godt mærke, om nogen man møder er glade og har det godt. Og jeg håber virkelig, at børnene i Indonesien har det godt. Alle har nemlig ret til at have det godt, uanset hvor i verden de bor. Jeg rejser rundt og leder efter et sted, hvor der er mange børn på én gang. Det bedste ville være, hvis jeg kunne finde en skole. Jeg har lyst til at se, hvad børnene laver i en indonesisk skole, og spørge dem om, hvad ting hedder på indonesisk. Jeg synes nemlig, det er så mærkeligt og sjovt at lære om de fremmede navne, ting har fået forskellige steder i verden. Det ser ud som om, der er en slags skole herinde bagved. Jeg tror lige, jeg går ind og siger hej. Det er en skole. Det første rum, jeg kommer ind i, er en slags børnehaveklasse. Mit navn er Hr. Skæg. Børnene sidder og tegner og skriver, og lærerinden giver mig heldigvis lov til at snakke lidt med dem. De fleste af børnene er 5 år gamle, og de lærer mig hurtigt nogle nye ord for mund og tunge og tænder og øje. Ej, hvor er I bare dygtige. Så opdager jeg, at der hænger noget, jeg kender på væggen. I har jo danske bogstaver. Det er jo de samme bogstaver, som jeg kender hjemme fra Danmark. Lærer de også dem i Indonesien? Børnene kan heldigvis hele alfabetet. Det viser sig, at bogstaverne ser ens ud, men lyder en lille smule anderledes. Det er sjovt at tænke på, at 11.000 kilometer fra Danmark lærer børnene de samme bogstaver, som jeg kender så godt. Det føles næsten som at være hjemme igen. Og så mangler der 3 bogstaver til sidst. Æ, Ø og Å. Dem bruger man vist kun i Danmark. Har I slet ikke Æ, Ø og Å? Så har jeg lært noget i dag. Alhamdulillah, dengarkan musik. Så er der pludselig frikvarter. Alle børnene og deres lærere samles i skolegården. Nu skal vi danse og synge. Vejret i Indonesien er som en lang, bagende varm sommerdag, og jeg er ved at smelte som en chokoladebar i et kioskvindue, men hverken børnene eller deres lærere ser ud til at have det specielt varmt. Det er faktisk ret sejt, at de ikke besvimer. Det ville jeg helt bestemt gøre, hvis jeg hver dag skulle lave gymnastik i en sauna. Imens vi danser og synger, står de mindste børns mødre og tager billeder af os. De er egentlig kommet for at hente de børn, der har fri, når denne lange, helt utrolig lange dans endelig slutter en dag. Wow! Hvor er I seje! I sveder ikke engang! Da de endelig er færdige med at danse, stiller alle børnene sig i en lang kø. Nafisa, en af pigerne fra 2. klasse, har taget en lægekittel på. I dag er det hendes tur til at være skoledoktor, og hun skal se efter, om alle børnene har husket at vaske sig grundigt. Pokkers, den lille doktor. Så skal vi have tjekket negle og tænder og ører. Og jeg har ikke været i bad i dag. Jeg må finde en eller anden måde at gøre dem rene på, før jeg kommer frem til lægen. Græsset. Jeg bruger græsset. Nej, det gjorde det bare endnu værre. Hvad kan jeg gøre? Jeg kan rense negle med overskægget. Nej, det virker overhovedet ikke. Nu er det snart min tur. Kukunya gimana nih? Tangannya kotor, kukunya panjang. Aha! Sabun. Så de skal vaskes? Ya, Hvad med mit skæg? wangi. Det skal også vaskes? Wangi. Det er godt! Tusind tak, doktor. Men hvor skal jeg vaske hænder hen? Nafisa er heldigvis håndvaskeekspert. Hun fortæller mig, at man skal vaske hænder mange gange hver dag, for man kommer jo hele tiden til at røre ved alt muligt uden at tænke over det. Hænderne er noget af det vigtigste at huske at vaske,
For det er jo dem, man bruger, når man spiser, eller klør sig, eller når man hilser og high-fiver. Det var heldigt, at jeg nåede at få rene hænder, for nu starter timen, og før vi går ind i klasseværelset, skal vi alle sammen give lærerinden hånden. Man skal tage lærerens hånd op til kinden? Ja, okay. Tusind tak. Jeg er knap kommet ind ad døren, før jeg får problemer igen. Men putte penge i et glas? Alle børnene har en pengeseddel med, som de putter i et glas. Men jeg har overhovedet ingen penge med. Heldigvis bliver jeg reddet af en pige. Hun låner mig en seddel, jeg kan putte i glasset. Hvad hedder du? Hej, Siama Namamu? Siana? Siana. Okay, her er skæg. Det viser sig, at børnene putter penge i glasset næsten hver dag. En gang om måneden bliver de penge, de har samlet sammen, givet til et børnehjem for fattige forældreløse børn. Jeg synes, det er verdens bedste idé. Jeg kan mærke, at jeg får det godt af at tænke på, at jeg har været med til at hjælpe forældreløse børn med at få det lidt bedre. De andre børn i klassen ser også ud, som om de er glade. Men det var jo Siana, der gav mig pengene, så jeg vil gerne finde en måde, jeg kan takke hende på. Da skoledagen slutter, hjælper en sød dreng mig med at finde vej til Sianas hus. Jeg vil spørge, om der ikke er noget, jeg kan hjælpe med, som tak for, at hun gav mig pengene, jeg kunne putte i glasset. Siana bor i et pænt gult hus med grønt hegn og grønne vinduer. Jeg sætter skoene udenfor, som man gør overalt i Indonesien, og så går jeg ind. Undskyld, jeg forstyrrer. Hej med jer. Er der noget, jeg kan hjælpe med? Skal vi feje? Hvad skal vi feje med? Koste. Selvfølgelig. Jamen, men der er jo kun 2 koste. Jeg har jo en kæmpe kost på hagen. Okay, I fejer med dem. Jeg fejer med min kost. Sådan her. Ja. Ej, hvorfor har jeg aldrig tænkt på det? Jeg render jo rundt med en kost hele tiden. Så, nu er jeg færdig med at feje. Er der andet, jeg skal hjælpe med? Nå, hvor skal vi nu hen? Vent, jeg tager lige hatten med. Hvad? Skal jeg sætte mig her? Okay. Dungo. Betyder det, at jeg skal blive siddende? Okay. Nej, fugle. Mens jeg drikker te og kigger på fuglene, laver Siana og Nafisa frokost sammen med Sianas mor. De kan begge to godt lide at hjælpe til, og de er også ret gode til det. Imens sidder jeg og tænker på, at børnene i Indonesien ligner børnene i Danmark ret meget. De er søde og seje og sjove og kloge, og de lærer om de samme ting i skolen, selvom det hele foregår på indonesisk. Og så er de altså utrolig gode til at lave mad. Når hun bliver stor, vil Siana være politibetjent og anholde skurke og forbrydere. Nafisa ved ikke rigtigt, hvad hun vil være, men hun drømmer om at købe en rød bil, som hun og Siana kan køre rundt i. Og der er ris i! Jeg synes, de burde blive kokke og åbne en restaurant, for de er helt utrolig gode til at lave suppe. Det smager jo bedre end melboller og kødboller. Sikke et eventyr, jeg har haft. Jeg rejste afsted, fordi jeg ville se, hvordan de indonesiske børn bor. Om de har det godt, og høre, hvad der gør dem glade. Og er du vimmer, hvor har det været spændende. Jeg har mødt kloge og seje børn, der kan hele alfabetet og kan danse i banehed varme. Søde børn, der gør rent og laver mad og prøver at hjælpe de børn, der ikke har det lige så godt som dem selv. Jeg elsker, at børnene i Indonesien tænker på at hjælpe hinanden. Alle børn har ret til at have det godt, og alle må gerne hjælpe til med at sørge for, at ingen har det dårligt. Det er de indonesiske børn ret gode til at huske. Måske er det derfor, de smiler så meget. Eller også er det, fordi solen skinner, og at det smager så godt med ris i suppen. Jeg tror i hvert fald, jeg kommer til at savne dem lidt. Men jeg glæder mig til at komme hjem til min luftballon og de søde børn, der også er i Danmark. Så vil jeg fortælle dem, at der findes et varmt land, hvor der ikke er æ, ø og å i alfabetet, og hvor børnene samler penge ind, så de børn, der ikke har det så godt, kan få det bedre. Det er egentlig nok det bedste, jeg har lært på den her rejse. Når jeg kommer hjem, vil jeg undersøge, om der er nogen, der ikke har det så godt, og så vil jeg prøve at hjælpe dem. Og så vil jeg tage et langt bad og gå en efterårstur og tænke på alle de søde mennesker, der findes i verden.